Hey dudes, jeg er Sigurd, og i dag, der spiller jeg Gang Beasts, og jeg spiller det ikke alene, jeg spiller det sammen med Kalle! Og yeah! Jeg er også tilbage, det er virkelig lang tid siden, jeg har lavet en video på min egen kanal. Ja. Uha. Jeg er lige ude af fokus. Jeg tror, det bliver i hvert fald min første gang, hvor jeg recorder Gang Beasts. Ja, og det bliver også første gang, jeg recorder det. Det er perfekt. Så er, vi begge to vores dejlige snacks. Ja. Nej, skriv ned. Skriv, hvad kan I bedst lide? Snackchips eller mega mix krydderet? Ja, altså Kims snackchips eller alt andet. Okay, nu er jeg i gang. Hvem er du? Det er i hvert fald ikke dig, jeg vil sige. Så meget ved jeg. Jeg er superhelten. Kan ikke... NEJ! Min hand er faldet af, jeg er skaldet! Ingen må se mig skaldet! Det er min store frygt. Min store frygt, det her. Kom nu væk. Jeg er død. Ja, slap nu af, mennesker. Mennesker, slap nu af. Jeg giver ikke slap... Hvor er du? Hvis jeg skal dø, så skal du også dø. AAAAAAH! Farvel, Sigurd. Nej. Ej, Sigurd. Sigurd, der er to tilbage. Udover mig. Fuck. Nej, Sigurd. Sigurd, du skal bare gemme dig. Ja. Det er gode chips. Hvad? Nok, hvis jeg skulle vælge, hvad nogle chips jeg bedst kunne lide, så ville det faktisk være snackchips, selvom jeg faktisk har krydret chips. Var det der overhovedet? Snackchips? Ja. Hvad? Der var mærkelige chips. Der var bacon chips også. Okay. Og det er bundesvis af chips, betyder det, at jeg har meget fedt hænder. Så det er perfekt. Ja, kan du give slip? Jeg var slags Spider-Man! Jeg var slags Spider-Man! Og desuden som jeg har også Marvel Spider-Man spillet. Men jeg har ikke lavet nogen videoer med det, fordi jeg ikke har lyst. Årh, jeg er så fast. Ja, jeg vil gerne... Nej, gå væk. Ja, tænker jeg nok. Sigurd, du skal vinde. Hvis vi skal få et point. Ja, et point, så er livet kun... Så er livet godt. Nej. Ja, vi kan nej! Ikke. Nej, gå væk! Vold! Coach! Nej. Åh, oh, du er så færdig. Enten går du væk, eller så... Ja, får du tæsk. Sigurd, du er forfærdelig til at kravle. Nej. Fuck. Spar lige i mig. Gå ind i fighten. Third party. Åh, oh, kom nu! Hvad laver du? Kom nu, Sigurd! Hvad er det, jeg lige gør med nu? Stop, du dum. Prøv at se det her. Nå, okay, der er en mere. Ja, kom her. Så. Du bliver nok gået ud. nej, måske jo. Det gør jeg måske. Ah! Fuck ham. Okay. Jeg ved godt, at jeg har været meget... stille på min kanal for det sidste. Ej, det siger du ikke. Jeg tror ikke, jeg har lavet video i sådan 2 måneder. Men jeg har virkelig ikke nogen til nogen video. Men nu der er video. Jeg har lavet en hel masse videoer, uden I ved det. De videoer, okay, vi skal, de ikke kommer op, Sigurd, fordi jeg lige er på. Vi skal dobbeltteam ham der, den gule. Nej, den blå. Ja. Og man tager med mig over lige nu. Ikke den lille A-on. Det var meget dumt, det der. Ja. Tid til at vise jer, hvordan man rigtig kravler. Yeah. Oh my god. Fuck. Der er en pølse. Pølse. Vi begynder... Vi er gode til at falde, kan jeg se. Vi bruger dine vinger meget. Jeg er sygt sneaky. De kan ikke se mig komme. Og det er ude for banen, er der bare helt sort. Kom så! Hvor?
jeg bliver angrebet af den blå ball. Hvad ved du? Skriv! Oh, væk! Shit. Nej. Fucking loser. Jeg er måske superhelten. Ja. Læg. Du kan ikke. Lægger din skærm. Ja, det lægger lidt på min skærm. Jeg ved ikke hvorfor. Meget undskyld til dem, der kommer til at se det her. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Dyrpærer. Fuck, laver I. Det er mærkeligt det der. Det er meget mærkeligt det der. Sig det bare. Kom her! Oh my god! Nej! Kom nu! Kan jeg godt? Jeg kan ikke stå... Han vil ikke stå... Okay. Ej, vil du være smadret bare? Det der så lige på kæret ud i et sekund. Døren åbner! Døren åbner nogle gange. Og du kan faktisk, hvis man kan åbne døren og gå udenfor eller sådan noget. Okay, det går nok. Nej. Come on. See you later. Yeah. Han falder ikke ned. Yay. Han falder ikke ned. You're dead to me. Oslo Viking. Han kom til at dø. Åh. Ja. Åh, nej. Han må ikke vinde. Don't celebrate too early. Knockout ham. Nej. Ja. Han er ikke så det klog ham der. Jo. Jeg vil sige, det er pinligt, hvis du blotter ham der. Han er meget taber. Jeg trænede som en ninja. Kom så. Nej. Nu hopper vi ned til døden sammen. Alla hokbier. Wow. Jeg gjorde det, der bedst. Du kan med et af point. Jeg redde dagen. Sigurd, husk nu, hvem vores target er. Var det den blå? Så er det sammen, ja. Kom. Sigurd, hvorfor holder du mig? Ja, yeah, fordi I holder fast i en anden ting nu. Få væk fra mig. Fucking smør. Smør ham. Jeg nu holder fast i en eller anden taber. Jeg holder fast i ham. Du kan tage skam med til kill ham eller andet nu. Kill ham. Tortur. jeg tager jer bare begge tre. Altså, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg laver med mit liv lige nu. Au, du skriver mig i næsen. Du får skabt mig møge. Du kan ikke nej. Tror du, det virker, bro? Jeg er ninja. Ja, Sigurd! Nej! Jeg fik ham med! Sigurd, i hvert fald vandt han ikke. Ja. Nej! Oh my god. Skelethoved, væk! hjælp! Nej. Han er lige i mit hår! Nej. Bare så længe du ikke dør alene. Nej! Jeg blev båret op. Ej, vi skal snart vinde der. Hvad? Måske bliver det her kun et game, på grund af det bliver alt for langt. Ja. Det finder vi ud af. Tag det blå. Au. Jeg kan så væk. Ja. Imens Kalle er sneaky i wilderness, så står Sigurd og kæmper for sit liv. Mulan taber. Nej, jeg dør ikke! Hey, tilbage, bro. Det er mit sted. Nope. Bro. Hey, bro. Nope. Hey, bro. Kan du ikke lige give mig en lyd? Kan du ikke bare smage mig eller noget? Nej! Jeg fik ham. Hey, bro. Let me come down there, bro. Come on, bro. Hvad laver han? Ja! Altså, sygt, hvis du ikke vandt. Yes! Tor. Jeg fik ham. Hvad?
Resten gad ikke mere. Så er vi fire mennesker. Nå, men i hvert fald bliver det nemmere. Mm. Ja. Okay. Og bare roligt, der bliver et dag, hvor jeg viser mig skal selv. Have noget, skal jeg have noget beef? Stuart, dræb ham! Stuart, dræb ham! Du kan slå ham ned! Ah! Gå væk! Jeg kvæler mig selv lige nu. Ah! Han er dum. Det er så mærkeligt. Og jeg vil lige være dræbt mig selv med sådan en sola. Sigurd, hvad hvis det kun bliver os to? Shit, så er vi fucked. Perfekt. Hvorfor er vi fucked? Så kan vi bare smadre hinanden. Kom tilbage. Hey, bro, tilbage. Nej, ikke i dag. Jeg kan ikke. jeg ved ikke. Det er en af de mærkeligste ting ever. Sigurd, jeg prøver at få dig til at vinde. jeg prøver at slå ham ned. Kom nu. Jeg vil bare ned, jeg kommer. Nå, jeg er så der. Nej! Jeg røg af. Han er meget langt nede, Sigurd. Yeah! Sigurd, jeg prøvede, når jeg kom ud. Vi skal væk fra ham der øjefyren. Han er en lille lort. Han er så stille. Slå ham i øjet. Slå ham der manden i øjet. Det gør ondt. Slå manden i øjet herhenne. Jeg er dræbt en mand. Jeg har lige lyst til at dræbe en person. Hvad brug? Nej. Bonnie. Fuck. Alright. Ooh. Oh. Jeg blev nok ud med det samme. Det er nederen. Ja, fordi... Din egen lille bamse. Pas på, han lukker mig helt ud. Sigurd, jeg challengerer dig. Hop, du skal hoppe igennem den der. Det gør jeg ikke. Så er han gang. Nej, han må ikke vinde! Du må ikke vinde, Sigurd. Må jeg ikke vinde? Nej. Må jeg ikke? Ikke nu. Ej, han gør det. Kom nu, Sigurd, op med dig. Sådan der. Nej. genialt. Okay, skal vi tage et mere spil, eller skal vi sige det her for... Ja. Den eneste. Hvor genialt. Skal vi bare stoppe den nu? Ja, måske bedre det. Det var en rimelig lang runde. Ja, det var det. Nå, men så vil jeg sige... Vi ses en anden god gang i min næste video. Whee! Hey.